Her ser vi byggemenuen. Det er her, man kan bygge huset. Eller bygge et hus. I byggemenuen kan man finde værktøjer, som for eksempel vægbygningsværktøjet. Man kan også finde værktøjer som vinduesværktøjet. Og alle de her værktøjer bruger man så til at lave et hus med til sin simmer. Det kan man i hvert fald gøre. Der er også døre. Man skal have en hoveddør i sit hus. Og man kan beklæde gulv og vægge med forskellige slags beklædning. Når man har bygget sit hus, kommer der automatisk tag på. Og så kan man begynde at indrette det med møbler. Og til det bruger man købmenuen her. Og her kan man finde forskellige interiører, som for eksempel komfurer og sofaer. Det er delt op i kategorier, så man kan finde alle ting til soveværelset i en kategori. Man kan finde alle ting til køkkenet her i en anden kategori, det vil sige køkkendiske og så videre og så videre. Køleskabe og så videre. Telefoner, og så er der alle de her ting, som vores simmer kan bruge. Og når vi synes vi er færdige med at indrette vores hus, så kan vi begynde at spille.